Hej alle sammen og velkommen til denne video. Så blev det fredag, så er det weekend. Ja, i morgen lørdag, der ved jeg ikke, hvad jeg skal lave. Slappe af, og så skal jeg gøre lidt rent badeværelse og sådan nogle ting. Er planen i morgen. Og ja, det er sådan set det, der er planen i morgen. Ja, det er sådan set det, der er min plan i morgen. Jeg har ikke sådan lige nogen planer lige nu eller noget i morgen eller noget. Men det er det, der er lige min plan i morgen. Ikke lave så meget, og ja, jeg skal ikke lige lave så meget, men bare sådan slappe af og ja, nyde det weekend. Så I må alle sammen have en fantastisk god weekend derude. Vi ses i min næste video. Husk at abonnere. Det vil gøre mig rigtig glad. Ha' det godt. Hej hej.